Dybt inde i skoven, længere end du kan se, en smuk skikkelse flyver alene igennem sne. Man ser kun et glimt. Ingen ved, hvorhen den skal, for uglen den er hurtig. Du hører kun dens kald. I månelyset skær, den vogter skovens dyr. I nat, den tager sted på juleeventyr. Uglen flyver forbi, to egern sidder og hygger. Alle nødder er samlet ind, de gumler og de tygger. En ræv kommer hjem til hulen, hvor den bor. To unger kommer frem, de hilser på deres mor. Et pindsvin går i vinterhi, den putter sig i blade. Uglen svæver stille forbi, men hører nogen græde. Imellem kviste og store træer, uglen suser mod en eg. Den ser en lille mus, som ryster i den kolde sne. Uglen lander ved musens side, som langsomt kigger op. Den kravler op på uglens ryg og mærker dens varme krop. Afsted de flyver, begge to. Musen giver et klem. Den kender nemlig vejen nu, og uglen flyver den hjem. Muserne de jubler, en fin gave uglen får. Den giver blidt en tuden, vender sig og går. Uglen flyver hjem. Den lander i sin hule. I træets høje top, der bor den gamle ugle. Forsigtigt den åbner op, gaven den har fået. En fin lille mistelten, uglen hænger op med tråde. Se, det er en historie, man sent vil glemme. Et juleeventyr, som varmer helt herinde.